Jeg gider altså ikke sådan noget pis her, altså. Det er jo det rene Det er jo det rene vås. Altså, hvorfor skal jeg nu sidde her i sådan en sofa, eller bare stå og kommentere om et eller andet med den nye regering? Jeg kan sgu ikke fokusere uden alkohol. Hør, jeg skal have noget vodka. Eller jeg gider ikke det her lort. Okay, Rasmus, vil du lige give ham vodka? Ja, nu, jeg er utålmodig. Og så? Ja. Fuck, hvor er du langsom, men jeg kan sgu da ikke sidde her. Okay, men velkommen til. Hvad for noget? Ja, velkommen til, du skal bare holde den. Hvorfor det? Hvad der? Helvede, bølseflinger, mand. Hvad er det? Hvad er det min stand-up-opgang? Bøsserøv. Okay. Jeg var fandme med dig, det mand. Jeg hader den nye regering. Jeg hader den. Helvede til, jeg havde den lige så meget som mine venner. Jeg havde den. Og altså, landets nye statsminister er en eller anden bitch i hvid bikini og rød ledervest, som kalder sig selv for Helle Schmidt. Hvor jeg dog hader hende, mand. Hun er så ludk. Hun er sådan en læderkrem, hun er. Altså, det eneste hun kan finde ud af, det er bare at være på barsel. Og hvad skal vi gøre? Det var, hun er så bitch. Nok holder hun ikke så mange af sine valgløfter. Men hvad fanden betyder det? Hun har taget de værste af sine valgløfter. Den værste. Seriøst. Jeg bliver så rasende, når jeg tænker. Altså, hun er sådan. Hey Jack, kameraet den her vej. Nej, den er den vej. Det er altså her. Hvad skal det nu bære? Altså, du skal nu kigge her, for fanden. Kæft, I nogle fuck-hoveder her. Hele lortemundet. Hvem skal jeg tale til egentlig? Altså, du skal tale her. Så før det dog, mand. Kæft, I nogle hosehoveder. I nogle homohoveder hele bundet. Og ved du hvad? Dig med slipset der. Du ligner en kusse, der er så træt af at skide, du er. Hvad? Det kan du selv være, mand. Er jeg for lækker? Det er jeg. Så er du en kusse. Altså, hvis du siger det en gang til, så slår jeg dig kraftedeme med ihjel! Nej! Fandme det er det. Som en asshole. Ja. Det var dejligt med noget vodka. Okay, jeg er stadig fuck træt af alle de der, den nye regering, ikke? Altså, de lader, det er fucked up, sundere livsstil, alt muligt andet pis. Hvad er nu det for noget? Altså, hvordan skal vi dog kunne leve livet i fucking Danmark, når der er fucking svanserøv, der står og styrer regering. Danmark har fået en ny kvindelig statsminister. Men hvorfor skulle det absolut vælge Helle Thorning-Schmidt? Jeg bliver så fred. Jeg skrider. Jeg gider ikke mere det her. Fuck op, ting. Jeg gider ikke tage mere det her regering. Fuck op. Slut.